Vi har 3 typer stråling, og den første er UVC-stråling, og den bliver stoppet af ozonlaget, og det vil sige, at den kommer ikke ned til os mennesker. Men så har vi UVB og UVA, som kommer ned på jorden til os, og vi bliver så ramt af den, og det er den, som er både godt og dårligt for os mennesker. UV-stråling står for ultraviolet stråling. Det er både godt og dårligt for os mennesker. Det er godt, fordi at det danner D-vitamin, og det styrker vores knogler og muskler. Og så er det dårligt, fordi at det er kræftfremkaldende. De 3 strålingstyper er elektromagnetiske bølger. Bølgelængden, her ved lampe, er hvor lang deres bølgelængde er. Når den er rigtig kort, er det farligt, og så bliver den mindre farlig, jo længere bølgelængden er. Så hvis UVC for eksempel var på vores jord og ramte os, ville den være rigtig farlig i forhold til UVA og UVB, som stadig rammer os, men som er knap så farlig. Nu vil vi lave nogle forsøg, hvor vi prøver at stoppe UV-strålingen med forskellige materialer. Til at starte med har vi lagt UV-perlerne ud i solen. Det tager få sekunder for dem at blive farvet. I første forsøg bruger vi ikke noget til at stoppe strålerne. Vores perler ligger under en UV-lampe. Det tager ca. 20 sekunder for dem at blive farvet. I andet forsøg har vi taget længere afstand fra perlerne til UV-lampen. Denne gang efter 20 sekunder er de meget mindre farvede. I tredje forsøg prøver vi at stoppe UV-strålerne med et stykke papir. Efter 20 sekunder er perlerne stadig hvide. I fjerde forsøg bruger vi en glasplade til at stoppe UV-strålingen. Perlerne efter 20 sekunder er lige så farvede, som hvis der ikke var lagt noget over. I femte forsøg brugte vi et stykke plastfilm til at dække perlerne. Efter 20 sekunder var de mindre farvede. I sjette forsøg brugte vi UV-film til at stoppe strålingen. Efter 20 sekunder var de næsten ikke blevet farvede. I syvende forsøg, der tager vi en glasplade og putter solcreme på, for at se om det stopper strålingen. Efter 20 sekunder er perlerne overhovedet ikke påvirket. I 8. forsøg testede vi både koldt og varmt vand, om det kunne stoppe strålingen. Varmt vand blev farvet lidt, hvor koldt vand blev farvet meget. Der er altså stor forskel på, hvad der kan stoppe strålingen og hvad der ikke kan.